Velkommen til den her video, som viser en 6-årig dreng, der laver et bakkerslag og et smash, og derefter griber bolden. Det vi skal se efter, det er specielt armenes placering i forhold til bolden. Er armene strakte? Hvor rammer bolden? Vi ser, at bolden rammer ret perfekt lige over håndledet op på selve pladen, hvorefter den kører i en lige linje op fra selve armene. Derefter skal vi gøre drengen klar til selve smashet. Vi ser en udmærket afvikling, hvor albuen kommer frem først. En god spændt hånd. Bolden kunne imidlertid godt være blevet ramt en lille smule højere. Vi ser her, hvordan selve armen ikke er helt strakt. Det kunne den selvfølgelig godt have været. Så ville det have været et helt optimalt smash. Vi prøver at køre videoen lidt videre. Se hvordan armen bliver ført igennem. Næsten helt strakt. Bolden rammer væggen. Og i sidste ende gribes rigtig fint med begge hænder i fornuftig balance. Her kunne have været blevet lavet et bakkerslag endnu en gang. Tak for nu.